praktikanten Vanessa med i dag. Og vi skal have dryppet øjne. Men før vi skal det, skal vi have vasket fingrene. Ikke? Så det gør vi lige, og så kommer vi tilbage. Ja. Super. Okay. Du skal starte med at tage ringen af. Så tænder du for den. Og så skyller du dem bare lige, så de er lidt fugtige. Så skal du have sæbe på. Og så hele vejen ud. Mellem fingrene. På tommelfingeren. Det er godt, du har fokus på alle fingre. Og så skal du lige over håndfladen og op på armene. Og så giver du dem bare noget, vi skyller. Super. Og så bruger du den her til at lukke her. Tak. Til at lukke den der. Sådan der. Done.